I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. Jeg hørte om matchbold ved, at jeg følte, at jeg skulle have en forandring i mit liv, så jeg startede i en hash- og kokaingruppe for at blive afhjulpet med det. Og mens jeg sad dernede en dag og ventede på, at vi skulle ind til gruppemøde, så jeg en dejlig fodbold hænge op på deres folder. De har sådan en reol med folder og noget, og så var der fodbold, der var 20 folder. Men bare den så lidt anderledes ud, den stod bare med grønt sidst. Og det sprang bare i øjnene frem for alle de andre brochurer, der stod der. Det gode ved matchbold var, at jeg fandt ud af for første gang, at jeg kunne fungere sammen med andre mennesker, jeg ikke havde mødt før. Jeg kunne fungere i gruppe. Og jamen det er jo lidt svært. Jeg er 34 år gammel, altså jeg har sgu ikke haft den energi før. Altså jeg fik, mens jeg var i projektet, så jeg fik lyst til at gøre tingene, så hvis jeg efter projektet skulle til en aftale, eller til lægen eller et eller andet, altså så ordnede jeg tingene. Hvorimod førhen, hvis jeg vågnede kl. 8 om morgenen, så lå jeg og tænkte over, hvad jeg skulle finde på for at sige til lægen, for at jeg ikke skulle komme. Fordi jeg ikke gad. Jeg lærte rigtig meget om mig selv, både gode og dårlige sider. Og hvilken indvirkning jeg havde på mennesker, fordi jeg altid har været sådan en halvsur person, det er negativt og noget, ikke? Og så, når man kommer fra sådan et hårdt miljø af, så sidder folk og griner og har det sjovt, når man snakker det sprog. Men så når jeg kom ud i den virkelige verden, og sad og snakkede det sprog med andre, så fandt jeg ud af, at de sad jo faktisk og blev halvbange for mig, eller blev sure på mig, eller blev et eller andet, så det var helt dejligt. Første halvdel synes jeg ikke var specielt sjov. Det kan du spørge alle andre, der var på det hold om. Men den næste halvdel, der kom jeg mere ind over det og begyndte at se tingene fra en anden synsvinkel. Og i starten troede jeg, at jeg skulle til at være professionel fodboldspiller igen. Ikke? Men det var ikke derfor, jeg kom på det projekt her. Så det kom jo den sidste halvdel, der fik jeg jo dobbelt så meget ud af det. Så der synes jeg bare, det kørte på skinner, og jeg kom hver dag og hyggede mig. Nej, det havde jeg bestemt ikke. Og så de kom undervejs, altså forventninger. Så fandt jeg ud af, at det ikke bare var et eller andet landaktiveringsprojekt, som nogle af de andre ting, jeg har været i. Hvis jeg skulle fortælle min bedste ven om matchbold, det er jo svært. Ham fandt jeg i matchbold.